20, ikke? Yeah, fuck dig. Shit, bro. Oh, nej. Fail. Altså, det er fint. Du fik en mere før, og du fik en mere nu. Jeg er på cut. Du er på borg. Jeg har lige nået at bænke, hvor jeg tog 80 for 6, og Kian tog 80 for 7. Ja. Så tog vi 85 på, og jeg fik 2 år for 3. Så hvad vil det sige? Det er 80 og 85. Og han er på cut, og jeg er på borg. Men nu skal vi i gang med... Ja, yeah. It's a fucking dumbbell press. Heavyweight right here. Yeah. Tror jeg. 9? Det fact-checker vi senere. Jeg fik 5 sidste gang. Seriøst? Okay, jeg skal tage til 24 kilo dumbbell incline bench press. Så måske i den her session kan jeg prøve at se, om jeg kan slå dig i det også. Lad os gå op i vægt. Ja. Vi har lige mødt Johan. One of the gym bros. Hvad skal du træne i dag? Push. Det fik jeg jo ikke trænet i går. Det var meningen, jeg skulle lave pull i går. Bro, det skal vi også. Skal jeg også? Vi er i gang med push lige nu. Kom nu, mand. Så skal der lige join ind. Ja, vil du ikke join? Ja. Hvor længe har I været her? Sådan 10 minutter, tror jeg. Vi vil sagt, at du join ind. Så skal jeg da vloggen. Come on. Skal lige samle dig så? Massive, man. Jeg tror kun 2. Som hele verden. Hvor vi laver ikke engang den samme øvelse. Nej, det har jeg også lige opdaget. Hvorfor tror du, det var det? Fordi vi snakkede om at lave incline. Jeg lavede incline, jeg sagde incline shoulder press. Så vi ville bare lave dumbbell press. Okay. Nej, bro, det kan man ikke. Det er det POV. POV shot. Se det fra min vinkel. Ja, tak. Jeg filmer. Kameraerne ruller. Vi venter. Okay. Og det betyder something, guys. This exercise right now. It's gonna be a bit free. Bit free. What can I dash? Yeah. So something, I can already feel this pump, and it's gonna look free. I fucking love this. Så vi skal lave noget little tricep action. Cable cross body tricep extension. Så du skal have 2 kabler. Okay, vis os. Hele tiden har lidt tæt på hinanden. Så tager man egentlig bare det venstre kabel i sin højre hånd. Og det højre kabel i sin venstre hånd. Og krydser den. Og så går du bare lidt ned i knæ. Og nej, jeg er faktisk i gang med sit sæt nu. Jeg tror, han stadig er i gang med tutorial. That's a little bit freaky. Squeeze in there. Focus on the squeezing bit. On the squeezing bit. Satisfying. Det føles rigtig godt. God contraction. Sådan her. Ja. Og så gå lidt tilbage. Lidt knæene, du ved. Ja. Bøj lidt mere forover. Ja. Uden at sveje i ryggen. Nej, ikke sveje. Ikke for sveje. Ja.
God. Her ser vi så en Team Bro i sit naturlige habitat. Han nyder det. Han lever i det. How to feel? How to feel? How to feel? Fucking euphoric, bro. Okay, så vi skal i gang med andet sæt. Og det er de typiske, jeg har på det første sæt. Kører man lidt tungt, lidt færre 6-8 måske. Så rip, og så de sidste 2 sæt, så bare lige drop vægt 5 kilo. Og så bare fokusere på squeeze og the stretch. Og masser af power. Og hvad for nogle benefits gør det at squeeze? Det ved jeg ikke, Jeff Nippert sagde, at jeg skulle gøre det. Now that's a squeeze. Det er en lækker lyd. Jeg fucking snottet, bro. Partials. He's doing the thing, he's doing the thing. Prøv at se, hvor meget jeg stoler på Jørgen lige nu. Giv ham min telefon. Ja. Han kunne fucking løbe væk med den, hvis han ville. Så jeg hjælper for meget. Ren jab, ren jab. Uden at svej i ryggen, så bare lidt med foran. Mind muscle connection. Det ved. Jeg er ude at ski. I'm skiing. Ja, okay. Hvordan føles det? Det føles fucking dejligt. Fucking dejligt. Ja. Ny personlig træner derovre, tænker jeg. Kan du ikke tage den her? Du kan godt huske den, ja. Ja. Den der. Lateral raises. Sådan en fætter her. Giver sig selv. Hvor meget betalede du for den? 0 kroner. Det ligger bare i gymmet. Perfekt. Fitness 6 on top. Ja, fuck Pure Gym. Okay. Lateral raise. Lige lidt op, så har noget eller med tension. Og så sådan en ting til dit håndled. Kan jeg bare lige at holde ved sådan en ting imens. Og så, hvad gør det? Ja, lad os se det. Var det ikke partials, det der? Jo. Var det ikke partials? Husk at lave min partial. Det er partials. Samsonic. Du har kun 14%. Vi filmer også med din telefon, så okay. Jeg tror også, det er bedre. Kamera. Low taper pain. Low taper pain. Jeg fucker med partials. Low key. Og jeg ser også pointen bag den her. Hold fast. But I'm his master. Low taper pain. Low taper pain. Hvor er mit vand egentlig? Ja. Hvorfor står det der? Fordi jeg drak af den. Tak for at huske at lukke den, når du fucking bruger den. Var den lukket? Det er faktisk lifehack, det her. 2 liter. Så bare drikke 1 om dagen. Lifehack at drikke vand. Ja, det svarer det til 8 glas. Det ved jeg ikke. Klasse. Og ja, ligesom før. Tungt første sæt, og så drop vægten på 2 efter. Så mærk. Der hvor du skal mærke. Hvem er det skidt? Ikke mig. Der står.
Det kan lige It wasn't me, bro. Bro, det kan nej, det er ikke mig, bro. Shut the fuck up. Det kan også Vi lige hen ved toilettet, bro. The one who smelt it dealt it. I didn't deal it. Ja, der stinker faktisk meget. Fucking 3 dage. Why are you so happy, bro? Ikke noget. Why are you so happy? Why are you so happy? Wow. Du smiler, når du tager din sæt. Fuck, jeg hader mit liv. Til alle 3 gear, du. Det bliver jeg glad. Det vil kun være. Kom nu, sæt dig selv, bro. Det bedste træningsmark i hele mit liv. Fuck, det er dit setup. Nej. Calm down. Nej. Ikke. Jeg gider ikke filme mere. Jeg har drukket 2 Monster og spist en chicken salsa i dag. Det er sådan over 1000 kalorier. Er det? Ja. 2 Monster, det er 480 kalorier. Og en chicken salsa, det er sådan... Cap, der er sgu da ikke så meget i en monster, er det? Der er sådan 200 kalorier, 230 i en. Fuck, man. Og så varierer det lidt af her. Jeg havde en original og så en anden, men jeg har ikke tracket den anden, så jeg tog bare 2 original. Det er næsten et dirty bulk, bro. Det er 2 Monster. Dine calories er bygget på monster. Der er jo rent for sådan 0 gram protein i et Monster. Ja. Altså, det er rent for så værd. det er bare sukker og kalorier. Chicken salsa, den er faktisk udmærket. Ja. Du bliver nødt til at logge ind i aften til din aftensmad. Jeg laver den her shake. Sidst jeg lavede den her, det var mandags, og der var den optaget alle dagene, eller tidspunktet, jeg tjekkede. Ja. Men jeg har lige lavet lateral race, så skulle jeg over og lave den, og så var den optaget. Så det endte med, det var det sidste, jeg lavede, og jeg plejer til 65. Ja. Og det er næsten ikke engang til 30. Seriøst? Og jeg skal sige, jeg vil aldrig tage den som sidste. Nej. Jeg var helt done. Okay, 4. Fuck, det var tilfældigt det der. Jeg fik 6 sidst. Ved det er fint, bro. Det er fint. Du er jo sulten, ikke? Jeg er fucking sulten. Ja. Det eneste, jeg tænker på lige nu, det er at få en eller anden fucking delicious ass kylling eller Ja. oksekål. Sure. Er det på video? Jo. Chicken. Chicken. Fuck, du har god form. Var det god form? Ja. Perfekt form. Ja, tak. Dips. Ja. Det er sidst, vi skal. Var dips? Der er ikke så meget til det. Ja, men hvad skal der? What's this, bro? Det var lidt ekstra vægt. Jeg tager teknisk set kun et sæt. Så tager jeg med 20 kilo ekstra, så mange jeg kan. Og så hopper jeg ned, smider en af tierne. 20 sekunders pause, tager så meget jeg kan. Smider det hele. Tager så meget jeg kan, det der. Det Okay, sådan gør. finisher. Let's see it, bro. Lad os se det. Put the phone down. This is for my safety. Put the phone down. Det er fandme noget. Det vælter det kæmpe.
Fuck, okay. Phone down. Yeah, it's good. Tager du også det her ind? Ikke med vægt på. Pussy. Vægt på. Måske fordi jeg vejer sådan 88 kilo. Åh, det er en kæmpe spøgler lige imellem. Ej, jeg gør det. Nice. Just feel good. A little bit too good. Let's go. Let's get it. Let's get it. Fuck. Jeg har krampe i foden nu. Er vi done? Er vi done? Ja, vi er done. Fuck. Jeg joker ikke engang, jeg har fucking krampe i foden. der? Jeg ved det ikke. Fucking, Kig i kameraet, bro. Tal. Skete der? jeg tog, jeg tror det var cirka 10 reps dips, og så der